Programmet præsenteres i samarbejde med bådliv.dk. Vi opfylder sejlerdrømme. Programmet præsenteres i samarbejde med Boatshow i Fredericia. Hele Danmarks bådudstilling. Jeg elsker at sejle. Og gennem hele mit liv har jeg elsket friheden og de mange oplevelser, man får til søs. Og lige præcis glæden ved at sejle, vil jeg rigtig gerne dele med mine nærmeste. Derfor har jeg inviteret familien med på øhop til Sydhavsøerne i Smålandshavet, som er farvandet mellem Sjælland, Lolland, Falster og Møn. Til det formål har jeg lånt en motorbåd med god plads til hele familien. Så på med redningsvesten og op med finterne, for nu starter vores eventyr til søs. Det er sommerferie, og vi har fået lov til at låne den her Quicksilver-båd. Båden, jamen, den lå her i Bandholm, så vi tænkte, hvorfor ikke tage til Bandholm og så sejle ud derfra i det her, der hedder Smålandshavet. Så i dag, der går turen til, kan I huske, hvor vi skal hen? Fejø. Det skal vi nemlig, vi skal til Fejø. Så jeg tænker bare, at skal vi ikke bare komme afsted? Jo. Ja, juhu! Præcis. Så vi er faktisk på eventyr nu. Vi skal simpelthen på eventyr. Vi er på Ø-safari. Lad os komme afsted. Vi stævner ud fra Bandholm Havn på det nordlige Lolland. Bandholm ligger klods op af Knuttenborg Safari Park, kun 8 km nord fra Maribo. Fra Bandholm kan man også hoppe på færgen til Askø, men i denne omgang skal vi altså selv transportere os rundt af søvejen blandt øerne. Så er vi på vej, og alle har fundet en god plads ombord på båden. Første stop på vores tur rundt i Smålandshavet er Fejø. Fejø ligger nord for Lolland. Øen har to byer, som ganske simpelt hedder Vesterby og Østerby. På Fejø bor der 473 indbyggere, og øen rummer egen skole, købmand, daginstitution, kirke og læge. Er man ikke i egen båd, ja, så kan man besøge øen med færgeoverfarten fra Kragenæs på Lolland. Båden er nu fint parkeret i Dybvig Havn, og turen rundt på øen foregår på cykler. Så er vi kommet på vores allerførste ø på den her øhoptur. Og ved du, den her ø? Fejø. Det er fuldstændig rigtigt. Og her på Fejø, der står vi i havnen. Den hedder Dybvig Havn. Og vi har lejet cykler. Og nu skal vi over på en gård, der hedder... Kærnegården. Hvor er det godt. Det er vigtigt, det her. Og det er godt, jeg kan høre, I har hørt efter rigtig meget. Det er godt. Vi skal over på Kærnegården, og der skal vi spise frokost. Og det glæder mig rigtig meget til, fordi jeg er møgsulten. Ja. Så vi kommer afsted. Yeah. Vi skal bare lige op til Østerby. Højre, 50 meter vil jeg tro, måske 100 meter. Og så til venstre, der skulle være et skilt, hvor der står Kærnegården. Okay. Så alle kan finde vej. Ja. Fedt, mand. Velkommen til. Og hvad er det nu Fejø, det står for? Æble. Fejø er jo kendt for, det er æbleøen, ikke? Æble. Ja, det skal vi op og høre noget mere om. Ja. Nu skal vi op og møde Kaj. Æblekaj. Ikke æblekage, men æblekaj. Fejø blev i 2018 kåret som årets landsby. Men er i virkeligheden nok allermest kendt som et godt sted at dyrke frugt, på grund af det særlige klima på øen. Hej. Efter en frisk cykeltur på den smukke ø, er vi nu ankommet til Kærnegården, hvor vi skal overnatte i de hyggelige ferielejligheder. Hej Thomas! Hej Kaj! Jamen prøv at høre, jeg vil jo bare høre, kan vi ikke fortælle mig lidt om, hvad er Kærnegården?
Kernegården er et lille økologisk landsted på Fejø. Ja. En vidunderlig ø i Smålandshavet. Og her på Fejø, eller på Kernegården, der udbyder vi overnatning i vores lejligheder. Vi har noget bed and breakfast. Vi har tapascafé. Vi har produktion af æblecider, eddike, gastrik og calvados. Og alt sammen kan købes i vores gårdbutik, og man kan selvfølgelig også besøge gårdbutik og caféen om sommeren. Ja, selvfølgelig kan man det. Ja. Og nu siger du calvados. Altså, det troede jeg skulle komme fra calvados, eller hvad? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja. Det hedder Fejø Calva, faktisk. Fejø Calva. Og det er noget, vi startede med at lave for mange, mange år siden, som vi har liggende på egetræsfadet, der ligger og lager, og det er en herlig drik. Men udover det, så lader jeg mærke til, at I ligger jo lige ved siden af vandet. Det er rigtigt. Vi ligger lige til vandet. Og om aftenen har man verdens bedste udsigt til solnedgangen, når solen skinner. Og vi har solopgang også. Det er ret sjældent, at man både har solopgang og solnedgang. Og udover det, så er Fejø jo et helårssamfund. Det vil sige, at det fungerer med, vi har læge, og vi har kirke, vi har købmand, vi har mange gode spisesteder, og vi har... Der er noget for øjet, der er noget for sejlere, der kommer i land. Det er værd at tage en tur på øen. Man kan leje cykler på ro camping. Så det er en god ø at cykle rundt på. Fejø er jo kendt for sine æbler og produktion på æbler. Og vi producerer for eksempel noget af Danmarks bedste økologiske æblecider og sælger det også ind til de københavnerne. Men er det rigtigt forstået, at det er noget med klimaet, der gør, at frugttræerne de gror simpelthen fantastisk? Det er klimaet. Vi har faktisk bedre klima end Bornholm. Det er ikke noget, vi praller så meget af, men det har vi. Det må det godt. Ja, det gør vi så. Det er jo med til, at æblerne får smag, og at der ikke kommer frost i æblerne i foråret og efteråret. Og sådan noget. Varmere vintre end gennemsnittet, fordi de er tæt på havet, og så lidt flere solskinstimer om sommeren. Det er helt rigtigt, Thomas. De smager sgu godt, det sejt, det er lavet. Ja. Giver du dem to? Så skal du komme igen, når der kommer æbler. Ja, det gør jeg også. Det er godt. Men nu er jeg med til at se dine cider der. Kom med ind og smag noget. Hvad, er den der omkring en 6%, eller var det sådan noget? Ah, 4,5%. Det er det, der er normalt. Hos Anita og Kai på Kernegården dykkes der økologisk frugtavl, og i gårdbutikken findes et bredt udvalg af hjemmeproducerede produkter som cider og æblemost, presset på Fejøs gode æbler. Og en smagsprøve, ja, det kommer man altså ikke udenom. Hvis vi tager den her, som er halv eller helt tør, så er den også en lille smule højere alkohol. Den er 6% alkohol. Jeg siger så. Det er jo længere tid, den gærer, jo højere bliver alkoholprocenten. Og i butikkerne i København, som køber den her, det er det der segment, som er meget tør. Ja, vi er så 6% og meget tør. Vi er ude i skaldyr, fisk, ost, den slags ting. Sådan der. Og så i det hele taget, hvis det er varm sommerdag, der er nu super god. Det er, den har vi bare fået så mange præmier for. Nå, Anita er meget dygtig til at smage på, og det er traditionelt danske æbler. Ja. Anita er meget dygtig til at smage og sammensætte den rigtige smag af æbler. Så der, og der er jo ikke noget gas i den. Altså, der er jo ikke noget, det er ren æble. Det er ren æble. Nej, den smager dejlige æbler. På Kernegården kan man komme på rigtig bondegårdsferie i de landlige omgivelser med frilandskvæg, geder, kaniner og høns. Og så er der jo den smukkeste havudsigt, næsten lige meget, hvor man befinder sig på øen. Efter en lækker omgang tapas med lokale specialiteter fra øen, er det nu tid til at køre ud på opdagelse. Og se en fin gård, hva'? Vi gør stop ved Fejø Kirke, som ligger ved øens sydøstvendte strand. Kirken er dateret helt tilbage til 1240 og blev benyttet af de omkringliggende øer Askø og Femø, indtil disse fik deres egne kirker i midten af 1500-tallet. Hej. Hej, velkommen til. Tak. Er det Kim? Det er Kim, jeg er til Fejø Kirke endda. Så er vi kommet det rette sted hen. Hej, velkommen til. Jamen Kim, du har lovet at fortælle lidt om kirken. Det har jeg i hvert fald. Skal vi gå ind og starte det, og så gå ud bagefter? Lad os gøre det. Følg med. Helt klart. Tak. Ah, fint, hva'? Det er da en fin kirke, Kim. Det er en rigtig sød, lille landkirke, som
ikke har noget sådan overdådigt i sig, men altså en lidt spændende kirke. Ja. Kirken den er oprindeligt bygget i 1200-tallet, 1240 til 1265, siger man. Og den ligger meget atypisk for, hvad landsbykirker ligger. Ja. Normalt vil de ligge op i byen. Præcis. Den ligger muren 20 meter fra vandkanten. Og langt væk fra byen jo. Langt væk fra byen. Altså 2 kilometer eller sådan noget. Lige præcis. Og der er 2 forklaringer på, hvorfor den ligger herude. Den ene den er, at folk ikke vil have den op i byen, fordi de var bange for, at de døde, de skulle gå igen og skræmme om natten. Okay. Det er nok ikke historien. Den rigtige historie den er bygget som fælleskirke for Femø og for Askø, og Vejrø er sejlet herovre også faktisk sådan i specielle tilfælde. For de fik først deres egen kirker i 1500-tallet, hvor den her den så er 300 år yngre. Så kunne de jo se den, når den lå ud til vandet? De kunne simpelthen se den, ja. Altså, og så har de sejlet ind i bådene herude til at lagt til lige herude og så gå i kirke. Hvad hedder det, når man kommer herfra? Hvad er man så? Det hedder en fejbassing. En fejbassing? Yes. Vidste de godt det? Nej, det gjorde jeg så heller ikke, kan jeg så sige. Og I? Er du fejbassing? Jeg er fejbassing. Er du gift her i kirken? Ja. Jeg er døbt her, jeg er gift her, og jeg er konfirmeret her. Og nu må jeg så sige, at jeg ikke melder med folkekirken lige i øjeblikket, så om jeg bliver begravet herfra, det ved jeg. Det ved man ikke. Nej. Altså, men du har simpelthen, du siger, du er døbt her? Yes, der er. Lille bitte Kim. Ja. Sådan her. Yes. Er du døbt her? Ja. For må man godt spørge? Det var i 1955. Jeg er klassisksproglig, så jeg er ikke så god til det. Så det er 50 år plus. Er det 67 et halvt år siden, eller 67 år cirka siden? Ikke? 50 år siden plus moms. Et messingdåbsfad, men det er låst inden, fordi kirken er åben, så alle kan komme i dagtimerne. Når så du blev døbt her i 57? I kan bare holde fat i tårværket. Så kommer vi op i tårnet. Ja. Og der er den jo. Der er klokken, ja. Og det kan de høre over hele øen, vil jeg bare lige sige. Så ja, der er utroligt lyt, ikke? Altså, ja. Der skal ikke ret meget til, før man sådan hører det. Så. Har du hævet i snoren i gamle dage? Det har jeg gjort, da jeg var helt lille, ja. Altså, men i mange år, der har man jo ikke måttet stå herop selv med høreværende. Altså, det skal betjenes ned fra det hele der. Så i dag, der står... Så der er en motor på? Graveren med en telefon, det er simpelthen motoren, der styrer alt det der... Bang, bang, bang derovre. Så. Og man står med en telefon? Det bliver styret på en telefon? Sådan, jeg tror, det er fra en telefon, hun styrer, men hun har i hvert fald en fjernbetjening, så hun kan starte den dernede. Så hun kan godt starte den nu, når vi står. Og så står man neden for kirken, væk fra tårnet, passer på ørerne? Det kan jeg love dig, ja. Okay. Kim, tusind tak, fordi du kom på besøg. Jamen, I er velkomne. Og se måske Danmarks smukkest beliggende kirke. Ikke måske. Det er det. Det er sgu en smuk. Som fejbatching. Lige præcis. Der er du sikker på, at det må være den. Det er den. Jeg har lært et nyt udtryk i dag. Det er godt. Fejbatching, det kendte jeg sgu ikke. Tak, Kim. Tak. Hej. Ja, kom godt hjem. Tak. Godt sultne efter en masse kultur og en masse cykling på Fejø, skal det gøre godt med lidt aftensmad. Heldigvis er vi blevet inviteret til grillaften i gården hos Christina og Kim, på Fejø Ny Kro. Der står der 1856. Så er den alligevel pænt gammel, selvom den er ny. Velkommen til. Ja, jamen, vi har allerede sørget på bord til jer herovre. Ja, tak. Og så kommer kokken bare ud og fortæller jer lidt om menuen. Ja. Hej Kent. Hej Thomas. Altså jeg tog lige min rødvin med op. Ja, men det burde jeg jo egentlig også have, når man er her i år. Og fordi vi skal have grillbuffet? Ja. Er det lokalt fejømad? Nej, det er det egentlig. Det er noget, jeg har bringt med hernede. Sådan. Altså man kan sige, den der er hernede, de er rigtig glade for. Det er en gammeldags mad. Men jeg tror, jeg har åbnet øjnene for dem, for egentlig at se, jamen der er også mange ting. Som er lækre. Så der er kommet lidt ny mad på kronen? Ja, det er der. Efter du har overtaget? Ja, altså vi bibeholder stadig klassikeren vinersnitzel med det hele, med dreng og det hele, ikke? Og så lidt stikflæsk også, men ellers så... Og drengen, det er jo ansjosen, ikke? Eller er det en sardin? Ja, det er... Eller kan man gå begge veje? Du kan gå benfri sild, kan man sådan skal det. Ja. Elsker vinersnitzel. Nå, prøv at nu kigger jeg lige her. Nu er det ja. Det ligner en flankestik. Det er det nemlig. Og den derovre, det kunne godt ligne noget... En sødmælds kalvekulotte. Det er en kalve. Ja. Og er du indfødt fejbatching? Fejbatching? Nej, men det er min kone til gengæld. Det er jo et helt nyt ord for mig. Jeg har aldrig hørt om det før. Men det er sådan så, at fejbatching, det er, at du er født på øen. Præcis. I dag bliver de fleste jo født over på Langskov eller Nykøbing sygehus. Men hvornår kom du her til?
Jamen, det er sådan, så jeg kom hertil for 30 år siden. Og du må stadig ikke kalde dig selv for fejpatting? Nej, det er jo dem, der er de gamle på det. Det siger jo, så er jeg jo stadig en tilflytter. Den prøver jeg kende. Jeg vil sætte mig ned og bare glæde mig. Det ser rigtig godt ud. Ja. Og den der, det ligger. Ja, så fik jeg godt. Jeg går ind og går i gang. Ja. Tak, skål. Tak, tak, tak. Tak for mad til Fejø Ny Kro. Og nu går turen hjem til Kernegården med øens eneste taxi, eller traktor-taxa, om man vil. Med udsigt til den smukkeste solnedgang, siger vi godnat til Fejø, og tak for en fantastisk dag. Vi er stået tidligt op, for i dag skal vi sejle videre på eventyr i Smålandshavet. Turen den går jo til Vejø, som jeg tror er cirka en halv times sejlads her fra Fejø. Så hvis alt går vel, så er vi derovre ved en halv tolv tid, men så skal vi bo på Vejø. Ved sort. Det glæder mig helt meget til. Vi forlader Dybvig Havn og sætter nu kursen mod Vejerø. Vejerø ligger ca. 9 km nord for Lolland. Øen er på godt 1,5 kvadratkilometer og er altså en af Danmarks mindste øer. For ca. 100 år siden boede her godt 76 mennesker, og der var både skole og købmand. Men øen blev langsomt affolket gennem 60'erne, og for ca. 30 år siden stod øen mennesketom med nedslidte huse og veje. I 2005 blev øen opkøbt af den nuværende ejer, Kim Fournier, og fremstår nu som en topmoderne ø med respekt for naturen og de 8 oprindelige huse, hvoraf de fleste er blevet moderniseret. Der er fri adgang til lystbådhavnen med 85 bådpladser, og det er her, vi ligger til. Hej, Christoffer. Goddag. Tak fordi du måtte komme. Det er også der siger tak. Og velkommen til restaurant Skipperly. Jeg har forberedt lidt frokost til jer. Det der er specielt med vores frokost og måden vi gør det på, det er alt fra øen af. Og det er jo måden vi laver mad på, og vi bruger alt fra urtehaven, fra markerne og vores egne dyr her fra øen af. Er du også fra øen af? Jeg er ikke fra øen af. Så det er det eneste vi møder i dag, der ikke er fra øen. Lige præcis. Altså hånden på hjertet, det vil sige, at hvis vi spiser noget kød, så er det her fra øen. Ja, det er det. Det er det. Og grøntsager fra eget drivhus. Det er samme med grøntsager fra eget drivhus og grøntsager fra markerne, ikke? Så det er jo, og det synes jeg man også skal smage på tallerkenen, ikke? Så det er jo fantastisk jo. Det er jo rimelig unikt med det her sted. Så hvad skal vi have til frokost så? I skal have smørbrød. Smørbrød. Ja. Med fasaner. Nå. Ja, og nye kartofler. Ja. Fasan. I er med på hvad det er, ikke? Jo. Det er godt. Fedt, vi glæder os. Kom med ind i restauranten. Tak. Hvad
smager det godt, eller hvad? Ja, tak. Vejerø byder i dag på et lækkert hotel med økologisk landbrug og egen elforsyning. Og det er her, vi skal overnatte. Hektar er øens samlede areal på 155 hektar af økologisk landbrug. Her dyrkes der forskellige slags grøntsager, krydderurter og frugt. På markerne dyrkes korn og græs som foder til besætningen af frilandskøer, grise og høns. Så Vejerø, ja, den er faktisk selvforsynende. Så er vi sgu på sightseeing. Det er dejligt. Fordi det er det jo. Ja, det er jo en sightseeing. Der er utrolig meget at se på øen, ikke? Så ankommer vi til skatkammeret. Nej. Hvor er fint, hva'? Nej, se nu her. Altså, vi skal finde nogle vagtlæg. Ja, jeg skal finde vagtlæg. Det er ligesom påske, og det er... Man skal kigge... Har du fundet et? Ja. Ej, hvor er du vild. Mange lokale produkter sælges fra øens gårdbutik, der ligger i øens hovedhus, Skipperly. Det er også et meget skønt lille hus, det der. Ja, det er det. Det er det, der hedder skolen. Så de har simpelthen navne for hvad de blev brugt til før i tiden. Ikke? Så der er købmanden og skolen. Det er ikke, fordi der ligger en købmand, og der er ikke en skole mere, men... Det er simpelthen bare de gamle navne, der ligger. Det har der været engang. Ja. Har I så en jæger eller to? Vi har ikke nogen... Man kan sige, Kim, der har øen, han går selv på jagt. Så han inviterer gæster over. Ja. Og så er det vildt, der bliver skudt, det er, vi bruger i køkkenet. Vejerø fungerer i dag som et resort, og transporten rundt på øen foregår i elektriske køretøjer. Hvis man ikke ønsker at ankomme af søvejen, ja, så er det faktisk også muligt at besøge øen med flyvemaskine på den lille landingsbane. Eller sågar med helikopter, hvor man har mulighed for at lande på græsplænen lige foran restaurant Skipperly. Om det skal i aften, I skal igennem vores, hvad kan man sige, vores signaturmenu, hvor vi bruger så meget for øen, som vi overhovedet har. Så det, I skal have, det er jo de tomater nede fra drivhuset, så der rejer herude for vandet af. Vi har håndpillet sprød brød og en mayonnaise, og så kommer sådan en frisk tomatbouillon. Og det er det samme med hele menuen. Det er fisk ude fra havet, og det er dyr for øen af. Ej, hvor lækkert. Hvad hedder retten? Har den navn? Nej, den er ikke noget stilstede navn. Det er, bare, det er din special. Ja, det er bare vores special. Vejø special. Frisk og sommerligt. Velbekomme. Ja. Tak for det. Mange tak. Tak for en god dag. Tak for en god dag. Ja. Tak for en god udsigt. Tak for, I har været så søde. Altså, den har jo lidt samme farve, som makrel egentlig har, den her. Det er multe. Og så er der strandurter, det er de små grønne, der stikker ud. Og kornblomster. Og så saucen, I skal have til, det er en muslingesauce. Og så er der lidt skaldyrsolie, så man lige får lidt ekstra smag af hav. Og så masser af smør og fløde og alt det der nu smager godt. Ej, hvor lækkert. Velbekomme. Og det dufter fantastisk. Tak. Det er godt. Der var det lille vagtlæg. Der var det. Det er æg med æg.
Så det, der faktisk ligger nu, det er et hønseæg, der ligger nede under ægget. Så det er pocheret, og så er det friteret, så den skulle gerne have en flydende blomme. Ja. Og så er der havgus, så er der et lille vakkelspejlæg, så er der kål ud fra haven, vi har stegt sammen med hvidløg. Og bacon fra øens grisag, og så er der for små persiller. Saucen, jeg kom med her til sidst, det er sådan en svampesauce, lavet på fermenteret svampe. Ja. Som har sådan en intens smag af champignon, og med sådan en kraftig smag. Det er derfor, I får rødvin til. Velbekomme. En Nebbiolo fra Italien, kunne jeg se. Ja. Tak til Christoffer og hele holdet på restaurant Skipperly. Vi er nu klar til at tilbringe natten på vores flotte, store hotelværelse midt i den skønne natur på øen. Godmorgen. Velkommen til Vejerø Jagthavn, tror nok den hedder. Eller Jagthavn. Det er i hvert fald havnen på Vejerø, vi er på. Og vi har jo overnattet her på Vejerø, på Vejerø Resort. Det har været vidunderligt, synes jeg. Fået masser af dejlig mad og smukke naturoplevelser. Hvad synes I? Det var sygt fedt. Det var fantastisk. Maden det var et kæmpe luksus. Dejlig mad. Altså, altså man kan jo godt komme tilbage hertil. Ja. Det må man bare sige. Og tage nogle venner med, ikke? Jo, lige præcis. Altså, så kommer I ikke med næste gang, unger. Altså, jeg føler, det er næsten af nederne, at jeg skal hjem nu. Og have det der mad, som du laver. Lige præcis. Fedt. Men altså, vi er jo kommet hertil i en motorbåd. Den hedder Quicksilver 605. Altså, det kan simpelthen ikke være nemmere. Det er, som man bare drejer nøglen. Lige vente 2 sekunder, og så siger den. Så står den stille og roligt og snorer. Det, der bipper nu, det er, fordi jeg har sådan en nøgleren her. Den skal lige trykke på. Så ved den, at jeg har mand over bord-knappen siden i mit bælte. Og så er det her, det er jo fremad, og det her, det er baglæns. Altså, og der er drej på rette træet på speederen. Det kan simpelthen ikke være nemmere. I dag, der har vi taget solsejlet på, fordi jeg tænkte, at der godt var det sol ude på havet. Og hvis vi synes, det er irriterende, så fjerner vi det jo bare. Og så har jeg en opgave til dig, Willum. Du skal finde våddragten frem. Fordi jeg tror, vi skal have en lille badering på i dag. Vanskeligende badering, og så tror jeg, at Willum skal have på med våddragten og en tur i baderingen. Tak til Vejerø. Foran os venter nu en god time sejlads tilbage til Bandholm Havn på Lolland. Quicksilver er Danmarks mest solgte bådmærke, og vores Active 605 Open har mange anvendelsesmuligheder, som for eksempel solbadning, fiskeri, transport og vandsport. Og det der med vandsport, ja, det er vi altså nødt til lige at teste. Tilbage i Bandholm Havn efter 2 dages øhop i Smålandshavet. Båden var helt perfekt, og der var masser af god plads til opbevaring af vores bagage. Eneste minus var bare, at vi ikke nåede at besøge flere af de hyggelige øer. Så er vi tilbage i Bandholm. Det er det, vi er. Efter 2,5 døgn på søen, på havet. Jeg kunne synes, man gynger lidt. Ja, men det er så også en gyngebro. Ja, det er det der. Ja, vi står på en gyngebro. Ja, det er det. Ja. Men altså, jeg synes jo, det var fedt. Det var da en super fed tur. Og altså, gjorde det med glæde igen. Ja. Bare afsted. Ja. Og så det der med øhop fra ø til ø til, kunne man jo sagtens gøre i 14 dage. Fuldstændig. Nyt sted hver dag. Ja. Det er meget eventyr. Hvad siger Lili? Hvad siger du, Skam? Jeg synes, det var sygt fedt. Ja. Hvad var det sjoveste?
maden. vi har fået sindssygt god mad. Ja, det er faktisk spist rigtig godt. Det er fedt. Ja. Men altså, vi har da også haft nogle fede, altså de der, hvor man giver den max gas. Ja, for sådan det. Udover bølgen blå, det har der været. Og vi har også haft fedt. Naturoplevelser. Det har vi da. Vi har set masser af dyr. Ja. Hare, rådyr. Ja. Tusindvis af fugle. Ja, og Willum har været ude og tage sig en tur i badring. Ja. Det var sgu meget sjovt. Har du fået varmen? Ja. Ej, det har sgu været en dejlig tur. Vi er klar igen. Altså, vi skal bare eje den der, ikke? Jo. Så, vi må spare sammen til en båd. Vi må spare sammen til en båd. Det er det nye. Ja. Det er det, vi skal have. Ja. Så vi ses det derude var fedt. På søen. Ses. Programmet præsenteres i samarbejde med Bådliv.dk. Vi opfylder sejlerdrømme. Programmet præsenteres i samarbejde med Boatshow i Fredericia. Hele Danmarks bådudstilling.